Kig lige igen, skat. Godmorgen. Ja, vi er vågnet lidt sent, ikke Malle? Vi sov meget sent i går, ikke? Og Maja er ved at tage tøj på selv. Ej, at de syge underbukser ligger på gulvet, Malle? Dem skal vi lige lægge til vaske, ikke? Malle. Det er okay, Malle. Ja. Tag lige strømper på, Malle. Hej, mor. Hej, har du... Anker! Ej, har du selv taget tøj på? Det her er anker. Ej, hvor er du smuk, skat. Jeg prøver at se, hvad jeg kan. Du skal lige se. Ej, skal altså lige tage jeres underbukser til vask. Kan du gøre det, Sofia? Ja. Godt. Så luk lige, luk lige skuffen der med, Sofia. Ikke nogen for skuffe i hovedet? Prøv lige at se. Ja, jeg kigger. Hvad kan du, Malle? Det var flot. Det var sødt, du siger godmorgen. Malle, kom her og tage strømper på, så gynger Sofie ind i dag. Godmorgen. Og hvem kommer i dag, Pia? Farfar, farfar. Det er rigtigt. Det ved vi godt, du også ved, Malle. Så kan Amalie... Det gælder jo ikke om at sige det først. Jeg spørger bare. Nu kan Malle fortælle... Nå, Malle, vil du fortælle, hvad vi skal lave, når farmor og farfar kommer? Kig lige, mens du snakker, skat. Vi skal slikke chokolade. Hvad skal vi starte med, når de kommer? Frokost. Ja, det er rigtigt. Jeg tænkte, at vi skulle blive slikket i. Den uhyggelige. Vil du så trykke på den, når farmor skal tage noget, eller farfar? Ja. Så siger vi ikke noget til farmor og farfar, vel? Okay. Og så trykker vi på den, når farfar skal til at tage en slik ting, så bliver farfar forskrækket. Så bliver farfar forskrækket. Jeg skal nok til det her. Ja, nu skal vi ikke trykke på den mere, vel? Fordi jeg kan ikke høre, vi kan ikke høre noget, når vi laver videoen. Men det var en god idé, men Malle, når de kommer, ikke Malle, så skulle vi jo starte med frokost. Og hvad skulle vi efter frokosten? Var de for små, strømperne? Det er jo bare det, jeg har, Sofia, fordi jeg gider ikke at have de her strømper på. Åh, det er drengfarve. Og det er fordi, jeg har taget hendes på. Har du taget hendes strømpe på? Ja, hun har taget nogle. Men Malle, det er fordi, alt det rene ligger op i vores soveværelse. Så du skal faktisk op i vores soveværelse. Og hente nogle strømper, skat. Men du skulle lige fortælle videre, Malle. Den første tand, den kommer herinde. Ja, du har fået en sekser tand. Prøv at gabe højt. Du er lige ved at få... Jo, det... jeg kan se spidsen helt bagved. Stå stille, jeg kan se den helt bagved. Det betyder en sekser tand, ikke? Mm-hmm. Og når man er 12 år, så får man også lige pludselig kindtænder, der hedder 12-års tænder, omme bagved. Uden at man taber nogen først. Ja. At 12-års tænder, er det noget... Tankerne forsvinder. Nej, 12-års tænder, det er sådan nogle store kindtænder, man får omme bagved lige pludselig, uden man har tabt nogen først. Er det ikke den, jeg har? Og når man så er 16-17 år, så begynder man at få visdomstænder. Det er altså også nogle tænder, der pludselig kommer, uden man taber nogen. For I ved jo godt, at mor har forstand på tænder. Ikke, Sofia? Ja. Nej. Nå, men vi skal også lige have rent jeres hår og børste tænder, inden de kommer, ikke? Vi er ikke så hurtige her til morgen. Hvorfor spytter du på den, Sofie? Fordi den her skal klister. Ah, ja, så klister de på roden. Det var smart. Jeg kastede dem. Det var smart. Ej, du underbukser. Ej, Malle, læg nu de underbukser til vask. Jeg er lidt rød på dem. Sofie, gider da ikke, at dine sur underbukser på sit værelse, Malle? Vil du lige være sød og lægge dem til vask? Ja. Malle, læg lige de der sure underhørmer til vask. Så kommer... Nej, du kaster dem ikke ud på mig. Malle, lad være. Malle. Man kaster altså ikke sure underbukser ud på sin mor. Ej, puff, for sådan da. Ej, nej, I stopper nu. Jeg vil ikke have sure underbukser. Ej, jeg fik mig altså lige i munden, Sofia. Det var da ulækkert. Nej, ej, puha. Jeg vil ikke have dine underbukser. Ej, ikke op på mit hoved. Så stopper du. Nej, ikke på kameraet. Nej, nu tager jeg altså sure underbukser til vask. Jo, jeg gør.
Ikke med. Så læg dem til værelse. Jeg vil ikke have dem op i hovedet. Nej. Ej, nu fik jeg dem ind i munden. Nej, nej, jeg gider ikke mere. Giv mig. Nej, nu jeg lægger dem til vask. Nu gider jeg ikke mere. Så. I fjoller altså meget til morgen, ikke? Eller formiddag. Klokken er vi snart. Halv tolv, tolv. Hvad skete der? Kan I godt se to på? Kat? Kat? Nå. Hun vil bare prøve begge to at sidde på gyngen. Malle, har I ikke før på gyngen to? Ej. Nej, Pia, vær nu søde. Du kan gå med kan I godt gynge to på den? Ja, det kan vi. Ej, det ser sjovt ud, men bare ikke gynge ingen her. Pia! Ved du hvad? Nej. Simone har prøvet at sidde inde i den. Har Simone? Ja. Hold da op. Ikke Sofia? Ja. Og hun sidder helt derinde og lækkede ikke engang. Det var godt, den ikke brast sammen, hva? Det var meget heldigt. Tak. Hvad plads? Nå, nu vil jeg altså gå ind til far og drikke min morgenkaffe videre, ikke? Vi vil også bare lige sige godmorgen. Må jeg kan få noget med? Ja, hvis du siger pænt hej hej. Hej hej. Nej, men jeg skal også lige. Så sig pænt hej hej til alle, der følger jer. Og så sig, Malle, kan du sige, vi laver en video senere? Vi laver en video senere. Hej hej.